to nyheder fra Hella. Først TS1700, en lille ny arbejdslygte, som har indbygget thermomanagement, som man kun kender fra de dyrere og mere eksklusive Hella arbejdslygter. Den er på 24 watt, den har 3 meter kabel, den kan bruges rigtig mange steder. Og som vi siger, fit and forget, et produkt, der bare holder år efter år. Så har vi Jumbo, ny LED, hvor vi har Hella Edge Light som positionslys LED, og det fantastiske fjernlys, som nåede på 450 meter, hvor vi har en lux, som man kan læse en avis. Værsgo.